What? Fitu... What? Fuck, du hast censured! Fuck, du hast censured, det der! Jeg er altså ret sikker på, at det var mig, der dræbte John Crad der. Okay! Holy fik shit! Fik du lige et quarter med dit ult? Holy shit! Du se det der! Åh, okay. Oh, det var pænt crazy. Var det også der, der dræbte? Så vandt jeg der, så vandt jeg lige gamet der. Åh ja, men det var bare, der dræbte John Crad. Rigtig. Det er også slet ikke, fordi den champ, han er broken, hvis man lige... Nej, overhovedet ikke.